det sådan okay? Pisse. Er det sådan okay? Gider ikke. Er det sådan okay? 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 De gider ikke at finde mig i det, vel? De gider ikke at finde mig i det, vel? Kan I forstå det? Kan I forstå det? Kan I forstå det? Jeg gider ikke at kan I forstå det? Kan I forstå det? Jeg gider ikke at finde mig i det. Jeg gider ikke at finde mig i det. Jeg gider ikke at finde mig i det. Men jeg stalker dem ikke. Kan I forstå det? Svar. Så jeg håber, det var flere banner af dig. Dumme spørgsmål. Så på de spørgsmål, Philip. Jeg har bandet andre på grund af sådan noget. Jeg tør godt, Philip. Jeg tør godt, Philip. Jeg tør godt. Jeg håber, du svarer på de spørgsmål. Hej. Hej.